160. Ja. Så går vi da bare den vej her. Så vi skal i hvert fald noget længere derover i. Det kan være, vi kan spore elken, der lå den vej her også. Ja. Det kan være, vi får øje på den lidt længere dernede af. Det skulle ikke undre mig. Jeg har ikke noget aktivt spor på den. I må rende ind i et spor fra den lige om et øjeblik, fordi ja, den har været kurset med der, hvor I er på vej hen. Så. Jeg tager lige det spor også. Om lidt. Det er der. Ja, det jeg kommer her, han er jo... Det der, det er den... Det er han imod. Yes, det er det samme spor, vi er på vej imod, Mike. Ja. Så er det for den dag, Elk, der spukkede. Ja. Vi er egentlig på vej for langt sydpå, hvis det er sådan, vi skal over til den station derovre. Ja. Men vi kunne jo sådan set godt prøve at kalde på den. Ja, hvis den er faldet til ro. Det er jo et stykke tid siden, at... Nå, kalder vi begge. Nå, så kan der nok komme i hvert fald. Der var i hvert fald en lille koncert for den. vi inviterer bare en flok. Ja. Ja, den roer her. Ja. Så er den her tæt på i hvert fald. Det burde den være. Ja. Så er det næste spor. Men der er mellemring omkring den. Ja, altså hvis vi ikke har spukket den, så er den i nærheden. Ja. Åh, den går den vej, der er nu sporet. Okay. Det passer. Jeg tvivler. Jeg tror, jeg fortsætter den her retning, fordi ja, det er lige passer. Nej, det er nemlig det. Den har måske bare stået og lige kigget her, og så bare fortsat lige ud. Det kan godt ske. Jeg får det med så mange. Vi kan sprede os og finde sport på den måde. Det kan vi. Jeg kigger herover altså. Ja. Og jeg fortsætter lige ud midt mellem jer to. Jeg kan se sporet herover. Kan du? Ja. Så får vi... Går jeg lige efter dig i stedet for. Den er gået i en helt anden retning lige pludselig. Ja. Så det er en af de få gange, hvor Huntermaten rent faktisk er ret. Ja. Eller få gange. Jeg synes i hvert fald, jeg har ret flere gange, end Huntermaten har. Og den er gået... Den er næsten backtracket, der kan se sporet herovre igen. Den er faktisk næsten gået tilbage, så. Det vil sige, at den rent faktisk måske nok er spooket. Da vi kom gående, fordi vi kan se den her over af. Ja. Ja, og dog fordi den er ikke så stor jo, så vi crouchede jo alle sammen. Den er spooket, fordi jeg kan se, at det næste spor, det er... Okay, den kalder nu. Den er faktisk næsten derhen, hvor vi var. Den er lige hen af ved din marker. Den er faktisk lige derhen, ja. Det ved jeg ikke, jeg flanker den på venstre side, så... Så tager jeg den, jeg går lidt længere herud til højre. Men jeg overlader kalderiet til dig. Så den går i din retning. Jeg har ikke set den endnu, så skal lige være opmærksom på, hvor jeg går hen af. Jeg går faktisk. Ja, jeg kan stadigvæk ikke se den. Over den her bakke, så... Hvor er... Martin går... Den er der! Jeg har markeret den. Okay, den er derovre. Den går hen imod os. Men det er jo klart, når jeg har kaldt på den. Ja, så venter vi bare her. Jeg tror... Jeg kan se den nu. Så venter vi bare her, ja. Den er 50 meter væk, cirka. Yes.
jeg synes, vi skal... Står I derovre? Jeg står... Ja, okay. Den kommer hen imod mig i hvert fald. Du tager bare skud på den. Jeg kan ikke... Nå, der kommer den. Jamen, så hvis I begge to kan få den skud på os, så er det fint. 44 meter nu. Den er 20 meter væk fra mig, cirka. Så tæller vi ned. 3, 2... Okay. Jeg kan ikke se den. Nej. Den er bag 3. Stop. Jeg kan ikke skyde på grund af mig, Martin. Hvis vi sætter mig her, så... Ja. Okay, jeg har fuld skud nu. Yes, men det har jeg... Okay, ja. Er vi klar alle okay, sammen? Okay, to sekunder, der er en til. Okay. Jeg skal lige... Ja, det er også en hatten. Den er bare lidt mindre end den anden. Så. Lad os tage den der først for. 3. Okay. Nej, skal du klar? Klar. 2. 1. Og skyd. Jeg tror, jeg ramte træet i stedet for. Jeg ramte den i hvert fald lige i brystkassen. Den løber godt, den der. En ting er sikkert, jeg tror ikke, den har det for godt. Den anden, den spukkede også. Ja. Lung hjerte. Jeg tror, den fik vejrtrækningsproblemer. Jamen, den ligger kun lige herovre. Ja. Jeg tror muligvis, det var min, der ramte i lungen. Ja, den ligger derovre, kan jeg se. Ja, det var faktisk Hawkman, der fik den i lungen. Okay. Hvor fik jeg den? Den er 1,72. Hvis jeg overhovedet fik den, hvor ramte jeg den så ind? Men det var dig, der fik killing. Det var, ja, spændende. Ja. Hvor ramte jeg den hen? Du ramte den i... Harvested Rosewell Elf for Ransom Rip, så det var mig, der fik killing blow på den. Ja, okay. Du ramte den i maven. Hawkers. Det irriterer mig, men jeg havde... Jeg var slet ikke parat, den gang over Hawkman havde tændt, og det var bare sådan noget med, få den frem i helvedes fart. Ja, men det... Altså klar, så løfter man buen. Så når buen er off, så skyder man. Ja. Så tæller han ned. Stop. Der er en bjørn også. Der er en bjørn, ja. Hvorhen? Vil du have skuddet på den? Hvis du lige dotter den. Den står... Der. Har den med riflen, eller hvad? Derovre. Hvem tager den? Lige øjeblik, jeg skal lige have øje på den. Den er omkring 150 meter væk over på den anden side. Okay. Det er kun en female. Jeg synes altså, vi skal lade den være så. Ja, det er ikke verdens største bjørn. Nej. Fordi hvis vi fortsætter over til bærestationen, så kommer den altså derover, det er sjovere at tage den med buen. Ja. Det er rigtigt. Det er selvfølgelig sandt. Skal vi ikke gøre det? Aflast det. Der er ikke noget, der er ikke noget sjovt i det. Altså, den er nem at skyde med riflen, men der er ikke noget sjovt i det. Nej, det er rigtigt nok. Så. Jeg tror altså, jeg går for selv, hvis den spooker, så kommer den over til stationen. Ja, ja, vi kan sagtens gå. Stop. Den står længere nede. Den er her på øen. Det er værd at gå ned og tage en spotter, og så se, om den er noget værd. Ja, det er det i hvert fald. Fordi det er næsten lidt på vejen dernede af. Ja. Det er ikke en decideret omvej, jo. Nej. Det er den nærmeste omvej. Nu burde det være muligt at komme op på en sten her og få et view. Jeg tror godt, det kunne betale sig måske at kalde en gang til. Ja, se om vi kan få den til at svare. Ja. Så hvis den ikke der svarer, så er det jo sådan set et godt tegn. Det er et godt tegn på, fordi så kunne jeg godt tyde på, at den var større. Men den, hvis ikke den har bevæget sig ret meget, så er den inden for en 50 meter radius. Jeg skal ikke sige det, fordi jeg satte jo selvfølgelig ikke en pointer på. Nej, men jeg kan huske, hvor den var. Hvor den kaldte fra. Jeg har ikke en prik, men jeg kan huske det. Det gjorde jeg jo i lang tid, inden jeg fandt ud af, at man kunne bruge den der prik. Ja. I starten, der vidste jeg ikke, der var en prik, så i starten var jeg nødt til at memorere, hvor fanden den kom var henne. Så. Jeg har først begyndt at bruge det, efter vi har fået til den her kigger. Øj, den er lige hernede. Den er nede ved søen. Den er faktisk rigtig okay stor. Den går opad nu. Okay. Jeg tror godt, det kunne tage skuddet derfra. Den er en 20... Den er en 15 meter væk nu. Ja, så tager du bare skuddet på den. Jeg skal lige have en test at stille. Fordi jeg ved... Nå, der. Ej, det er dogen. Jeg vil lige se, om jeg kan se den der el der. Ja. Om den stadigvæk står der.
Nå, så jeg kan i hvert fald, jeg kan i hvert fald se en, jeg kan se en tracer, der flyver i luften, så vi kan på, det er den, der står der. Du skulle meget gerne løbe, du skulle meget ikke gerne stå der. Den er på vej op på bakken, og den er ellers ramt godt, men det den er åbenbart ligeglad med. Ah, nu ligger den så ned her, se. Der står noget ude midt i vandet derude. Det er den der LK. Ja. Den står ude midt i vandet. Det er sådan set lidt ligegyldigt. Nå, den går og hænger med hovedet derovre, kan jeg se. Jeg havde en doe, der lige vandrede 2 meter forbi mig. Det kunne jeg ikke lige modstå. Nej. Det er man da. Vent lidt. Er det en mail, der render derude? Det kunne godt ligne en chokoladebjørn, det der. Okay. Men den er for langt væk, så jeg kan få spotting informationer på den. Ja. Jeg sætter lige en prik. Ja. Den vandrer ud. Den er ude i vandet lige nu. På vej over mod tønden. Den ignorerer vi også bare i første omgang. Jamen, jeg vil gerne lige hen og få spotting informationer på den. Nemlig. Det vil jeg nemlig også gerne lige have. Kom så. Nu må jeg da være i range. Yes, der kommer outline der. Det er en male, 90-200 kilo. Har du nogen score-info på, eller hvad? Nej, min temp hedder det tracking-info og spotting-info på bjørnen, det er ikke så højt endnu. Okay. Jeg tror, det ligger på henholdsvis, tror det er 5 og 7 eller sådan noget. Ja. Jeg kan se den med øjnene, men jeg kan ikke se den med kikkerten. Der er den. Nej, det kan jeg nu godt. Den er skjult bagved nogle buske. Der er den. Nu får jeg tracking-information. Ja, så det er en chokoladebjørn? Ja, det er en chokoladebjørn, og det er en 90-150 kilo, 15-21. Det er ikke verdens største, men hvis man kunne være oppe i det 21, så kunne der være. Ja, men det er en chokoladebjørn, så ja. Den er værd at tage ned. Ja, det hvis den fortsætter, hvis den fortsætter på den retning der, så Så kommer den jo inden for skudrange. Yes. Jeg kommer op. Men I går bare derover, jeg følger lige den her blacktail her. Ja. Yes. Jeg kører op på siden af. Nu kommer det sværeste stykke her lige om et par meter her, fordi vi skal over vandet, uden den hører det. Så. Ja, eller så skal vi bare vente til den kommer ned. Vente på den her side af vandet og skyde ind over vandet. Jeg tror, at den er på vej mod baiting station. Nu får vi se. Jeg prøver lige at komme frem og kigge en gang, fordi at lige nu der går den sådan parallelt med vandet. Jeg kan se den går derovre. Ja, men jeg kan godt se den. Ja. Okay. Og den er 55 meter væk. Den går parallelt med vandet her. Der kommer her, lige herover for, der kommer der sådan et sted, hvor der er sådan et V nærmest i bakkelandskabet. Den begynder at komme herover imod. Jeg synes, vi skal tage buerne frem her. Ja. Og så, når den kommer herover, så den kommer lige direkte frem mod mig. Yes, vi tager et dobbelt skud på den, når vi lige får chancen. Er du klar? Sådan, jeg har hævet buen. Okay, 3, 2, 1, nu! Altså, vi ramte begge to i hvert fald. Ja, det gjorde vi. Så skal vi bare lige derover. Så, det kan vi her. Hvor siger du? Ja, det kan vi, det kan vi. Jo, det kan være, vi skal lidt tilbage. Nej, jeg er rimelig sikker på, at der er en mulighed for at komme over lige herover. Det ser jo rent lavvandet ud herover. Ja, jeg tror vi så også lige kan komme over herover, hvor der den lille pønt går ud i vandet. Langt med det dyve. Her, der er i hvert fald været et sted her. Her, der kan man være over. Så må vi jo se, hvad sporene siger. Ja. Ellers er nede i crouch mode i tilfælde, at den ikke er helt død. Ja. Selvom jeg tror nu ikke, den render så langt. Den så ud til at have det rigtig skidt. Jeg tror, det var 2 gode skud, at der det gik tror, jeg, ja. Der var en sort noget, der fløj hen over min skærm. Jeg tror, det var en flue. Den render der. Hvor render den hen af? Dernede.
Den har i hvert fald en tracer arrow. Jeg tror, du har ramt den direkte i skallen med din tracer arrow. Det kan da godt være. Det ser ud som om, den stak ud af kraniet. Ja. Den havde også front direkte imod mig. Jeg prøvede at sigte efter at ramme lige ind over hovedet og ind i ryggen. Ja, og jeg tror, min den ramte i skulderbladet. Så. Så jeg tror muligvis, at vores skud de ikke har været helt så gode alligevel. Ja, altså efter beskrivelsen og dømmen, så kan der godt rejse et tvivlsspørgsmål. Altså den siger stadig body. Den har ikke haft nogen andre informationer om blodtab, så det kunne godt tyde på, at vi ikke har skudt det helt så godt som det. Det må være det her. Det må være liv, det spor her. Det må være det derovre. Ja, jamen derovre hernede den var jo. Ja, fordi at det spor pegede den modsatte vej. Jeg satte en marker, hvor den forsvandt, da jeg så den. Og den løb nemlig den vej her. Det er direkte over mod bærestagen, så det kan jo ikke være bedre. Det kunne være fedt, hvis du bare skød en pil ind i snudeskaftet på den. Når man kaldte den Rødolf med den røde tude. Jeg kan se din pil. Ja. Der. Den løber nu. Den havde lagt sig ned for at hvile, så noget kunne tyde på, at den løber på de sidste batterier. Ja. Der lagde den sig. Okay. Den lagde sig død. Yes. Okay, så kan vi ikke grave til mere. Eftersom det er dig, der kører videoen, så synes jeg, du skal confirm den. Okay, jeg kan se traceren nu. Jeg hader, når der ligger sådan to spor oven i hinanden. Ja. Fordi man vil gerne have begge sporene, men det er lidt svært at ramme præcist. Ja. Den ser da ellers fin ud. Ja, det kan den. Jeg kan lige se traceren. Det er lidt svært mod træet. Nej, den er ramt hen over hovedet på den. Og så, men så er den ramt i skulderen. Den sidder i skulderen på den. Du kan se traceren, den sidder der over øret. Nej, på min der sidder traceren herude. I bagenden. Nå, jeg har en, der sidder her. Men før der kunne jeg se, den stak ud af hovedet på den. Ja. Så ser det i hvert fald ud. Ja. Men prøv at confirm den, og så se, hvad statistikken siger. Så. Den siger, left front leg. Det er nok mig. Det er Ranton Tavia. Og Hawkman, han har body shoulder blade. Så det var ikke helt så fantastisk skud, som vi lige troede i første omgang. Men det med shoulder blade, det passer rigtig godt, fordi at pilen sidder hen over øret på den og ind i skulderen. Ja, nå. Vi er tæt på bærestation, jo. Ja, det er vi. Og jeg kan se Mike, han er oppe på vej hen. Ja. Så vi kan lige så godt gå derover. Der er rigtig mange bjørnespor. Ja, og den er også oppe på fuld knald. Og det er træstand og groundblind. Tripoden er ikke så god for bjørnene opdager dig. I tripoden. Du kan godt sørge for, at den ikke opdager dig, men så må du slet ikke bevæge dig. Nej. Men det er fordi tripoden står for tæt på den der bakke. Jeg kan lige prøve at tage view ned og se, om der er nogen nede ved tynden. Det er der ikke sådan lige umiddelbart. Problemet er, at der er et par bakker i vejen, så vi kan ikke være helt sikre. Nej. Jeg tager bare den første groundblind her. Den er på vej. Egentlig så burde tripoden næsten stå ved siden af tønden, hvis den skulle gøre nytte på det her sted. Ja, det er også der, men jeg havde ikke plads i inventoriet sidst. Jeg var heroppe til at flytte den. Men det er planen næste gang, også fordi jeg gerne vil have tripoden anbragt sådan, at den er god til at bekøbe fugle. Og der skal den helst stå 10 meter fra, eller sådan noget. Jeg sætter kursen over mod det her Ground 9. Vi har jo også stadigvæk den anden sortbjørn, den kommer jo formentlig snart. Det tror jeg, den gør. Femalen, den tog jo en lidt længere vej. Ja.
Mike, hvad for en vil du have? Jeg tager bare Gremlinen her. Okay. Altså, vi er nødt til at tage en Gremlin, ja. Så... Fordi jeg tror, jeg får den, den ikke er så god, som du siger. Jamen, jeg, altså, det er min erfaring, den ikke er det. Hvor plejer bjørnen normalt at komme fra, når vi står her? De kommer... Hvis vi starter over ved dig, så kommer de enten op fra bakken, lidt skråt tilbage fra groundblinden, og det er der, der ser de dig meget nemt. Eller så kommer okay. de fra sådan lidt skråt bag fra dig ind imellem træerne. Ja. Kommer de også. Og så kommer de, nu tager jeg lige kigger den. Og så kommer de rigtig ofte derover fra træerne derover hvor at jeg har sat den dot. Yep, okay. Og så fra den anden ground blind, der kommer de dernede fra træerne dernede meget ofte. Var det ikke nemmere, at vi samlede os lidt, så hvis jeg nu gik over i Rotten Raves ground blind samtidig? Jo, der kan godt være to i den jo. Fordi så kunne vi nemlig alle tre skyde på én gang. Ja. I stedet for at her, der har vi mulighed, at kun to af os skal skyde på én gang, nemlig hvis den kommer et forkert sted fra. Ja, hvis den kommer et forkert sted fra, eller så skal vi vente indtil den kommer helt over til dønnen. Ja, det kan vi nemlig ikke altid være sikre på, at den gør. Nej. Så tønden er ligesom centerpunktet hernede. Men det kunne godt være en fordel at gå over i den anden. Men det er jo nemlig det. Jeg går over til ham så. Ja. Fordi at man kan sagtens stå derinde to og så og skyde. Det har jeg gjort. Fordi så kan vi også trække dem lidt tættere på os nemlig. Ja. For hvis jeg måler med kikkerten, så er der 19 meter ned til tønden. For mig er, og der skulle også være 19 eller 20 meter fra groundblinden og ned til tønden. Så jeg har prøvet ligesom at orientere dem sådan, at 22. Når 22. Det kan jeg godt passe, så ja. Lige deromkring. De 20 meter, når at jeg sætter dem op. Så der er ingen brud i groundblinden. Så hvis vi begge to kunne få et skud ud, nemlig hvis vi står i midten eller et eller andet, så ville de måske godt kunne lue. Det må den der sortbjørn også snakke om. Det må den rent faktisk gerne. Jeg har inviteret den. Jeg kigger lige. Oj, der er der en bjørn lige foran os, for fanden. Hvor fanden ser du den? I skal da holde øje med det, mand. Lige ved tæt på tynden. Der! Gud gør der så, mand. Kæft for i blinde. Hvad fanden er den for en bastard? Er vi klar, eller hvad? Vi hæver lige øjeblik. Vi skal lige vente til den kommer på den anden side. Kan vi begge to være her? Ja, vi kan godt være her begge så. Vi skal lige vente, og så... Vi hæver buen. Yep. Og siger 3, 2, 1, skyd! Fuckers. Mike kan kigge lige ind foran mig i det øjeblik, jeg skød, så den vil ikke skyde. Nå. Ja, men den døde, kunne jeg sige. Den døde. Den fik to gode skud. Det var en cinnamon. Det var en lille cinnamon. Ja. Så. Jeg hopper bare over et andet, så, hvis du ikke kan skyde. Nej, det... Vi skal alle tre have et skud af på samme tid. Det... Sådan er det bare. Ja. Men det var måske ikke nogen dårlig idé, Mike, hvis at du så gik over og samlede bjørnen op. Jamen, det gør jeg også. På vejen, sådan at den ikke ligger og stinker. Der kommer en bjørn et eller andet sted. Gør du det? Ja, jeg hører den gå. Er du sikker på, at det ikke er den der buk, der er prøvet at kalde ind? Nej, det er jo tunge trin. Jeg kan ikke se noget. Nej, men der er en bjørn på vej. Men jeg ved ikke, hvor den kommer der, fra. Den kommer der lige foran, lige til højre for dit stand.
Sådan cirka 10 meter væk fra det. Ah, ja, jeg kan godt se, den kan vi alle tre skyde på en gang, du. Jeg tager buen frem, så... Nu har jeg... Jeg kan ikke se... Nu kan, det, jeg den kan er se, lige nede. Der. Vi venter til den kommer ud i det fri. Yep. Jeg er klar med buen. Yes, jamen, jeg den er, også. Den er, jeg har den ikke... Skal lige over, den skal lige op ad den grøft der. Ja, det skal den. Jamen, jeg kan heller ikke se den endnu. Okay, okay, okay. Jeg kan se den nu. Jeg har perfekt skudvinkel her. Er vi klar? Jeg er også klar. Jeg har trukket. Og jeg er klar, og jeg tæller. 3, 2, 1, skyd! Okay. Det er helt med 3. Jeg er sikker på, at vi alle tre er ramt i hvert fald. Ja. Altså, det er en fordel over for Turkish, hvis du jager Turkish uden det ground blind eller noget. Ja. Men ellers... Men hvem gør det? Jeg gjorde, indtil Hawkman lærte mig, hvordan jeg skulle opføre mig. Så... jeg havde på 9 måneder, der havde jeg 8 turkey kills. Og så på en jagt med Hawkman, der fik jeg det samme antal. Så... Det var altså også en god jagt. Det var det altså, der var masser af turkeys. Det kan vi jo, vi kan også lave en turkeyjagt på et tidspunkt. Det kan vi i hvert fald. Sige, der går du godt nok glip af en... Så har vi en... Bog. Det var den dog derovre, jeg kan høre. Ja, der kommer en bog herovre og bakken lige om lidt, tror jeg. Det, der kommer en bog der, og jeg tror, den kan godt risikere at være sådan lidt pæn i det. Ja, det tror jeg. Nu får vi se, det er jo sandsynligvis Hawkman, der får øje på den først. Det tror jeg ikke, fordi at mit udsyn det er spærret. Jeg tror, det er Mike, der får øje på den først. Ja, nu kommer den der dog over og blander sig. Så må den have en strikkepind. Hvor er den henne? Og den er der, kan jeg sige. Den er på vej over mod Mike, fordi han kalder. Lad os håbe, bokken kommer først. Jeg har lige kaldt. Har du kaldt? Okay. Jeg har kaldt på den i... Jeg kalder lige igen. Det kan være, du kan lukke dogen derovre, ja. Ja, på den doge der. Den reagerer, den står og kigger. Den må endelig komme derover. Det kan være, at bokken den også kan komme lidt mere, så kan jeg tage den. Så kan jeg nakke den. Ja, det ser ud til, at den hellere vil fortsætte over mod Mike. Ej, ja, der kommer... Hvad er det? Jeg kan se noget der lige. Det er også en doge, det vil sige, den er bagved. Den sender scouts. Ja, det gør den. Det er en gruppe, tror jeg. Jeg kalder bare her, fordi at så er bare blive ved med at kalde. Men man kan sige, det kunne jo også tyde på, at han er rimelig stor, fordi det er jo det, de gør i virkeligheden. De der hanner, der er lidt op i årene, de sender jo damerne ud først. Ja. Tror han da, ja, jeg croucher lige, jeg kan da se over bakken på den måde. Så kan det være, at den anden den forsvinder. Ja. Jeg håber på, at den der doge, den måske kunne vende over til mig. Ja, men nu kommer der en anden doge også. Den kommer helt ned imod mig. Den står på, jeg kan godt tage den doge væk. Så den står på 29 meter, det kan jeg godt tage med. Jeg skal bare sørge for, at den løber den rigtige vej. Ej, vent lidt. Jeg skal lige se, hvor stor den er. Ja. Ah, den er ikke så stor igen. Er det bokken, du kan se, eller hvad? 165. Det kunne godt være, at jeg skulle sætte nogle pile i den bue der. Nå. Ellers kan det godt være, at buen den ikke er helt så effektiv. Jeg skyder efter bokken, hvis det er. Ja. Det er ikke verdens største, så det er sgu ikke tab, hvis... Nej. Ah, der er den. Den forsvandt derovre af. Ja, det er en stor blodsplat, så den har jeg ramt godt, tror jeg. Ja. Så. Nå, jeg tror, vi er ved at nå punktet, hvor der ikke kommer mere. Ja. Det er ved at være lidt halvtomt her. Jeg havde håbet på lidt mere bjørn. Ja. Det havde jeg. Men jeg er stadigvæk ret godt tilfreds med den der chokolade, vi fandt. Ja. Jeg tog mig lidt shot på en doge, fordi at jeg
Går ud fra, at den ikke stod tæt nok på den anden tidspunkt. Der er, siger, der er en, der er to dåser og en bok derovre nu. Man kan se, at de andre også kommer og spukker hele lortet. Kommer jeg alligevel til at spukke dem? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Nu skal jeg lige se efter. Nej, de står der endnu. Og jeg kan se, min bok den ligger her. Hvad med Bear Island dernede? Hvad... Den er også rigtig op, meget op i omdrejninger. Der kunne vi godt prøve at gå ned. Det kunne vi sagtens. Vi er ikke så langt væk fra den. Vi kan jo bare følge kysten, hvis der er... Ja, det kan vi.